Good morning, my son family. Og i dag, jeg har det fandme helt vildt dårligt. Jeg har sådan helt sådan ondt i halsen og fryser og alle sådan ting. Jeg er simpelthen lige stået op. Nu tror jeg lige, jeg vil tage mig et bad, så jeg kan blive lidt friskere. For jeg synes godt nok, at det er lidt nederen i dag. Og vejret udenfor. Jeg håber, det er bedre i Edinburgh, selvom det højst sandsynligt ikke er det. Også derfor, jeg er blevet hjemme i dag. Jeg skal bare være fuldstændig frisk til på mandag. Jeg kan fandme ikke være syg og tage til Edinburgh. Det vil da være så nederen. Men ellers, jeg håber, I får en fantastisk dag. Jeg har lige fået mig et awesome shower. Wow. Jeg har lige fået mig et awesome shower. Jeg har lige fået noget havregryn. Jeg lavede mig en kop dejlig kaffe. Og nu skal jeg lige have ryddet op og redt seng og sådan nogle ting. Men fuck, mand. Jeg kan virkelig mærke ned i min hals, det er bare så hele tiden. I don't want to be sick when we go to Edinburgh. Der er simpelthen så meget booze i overskud, som folk bare sagde, Anders, bare behold det, det er fint nok, bare behold det. Fra nytårsaften af, der den der, en Morgan, en et eller andet der, og en Jelsin, og så de her to her, og så lidt øl, nej. Gud. Okay, rolig nu. Var det ikke Burhan G? Jeg tror, det var Burhan G. Jeg skal lige stå og have mig lidt snack, som jeg også fik i går her. Eller frokost hedder det vel. De sidste to fiskfiléer, lidt cheese, lidt spejedæmmer. Så kommer Nina hjem her senere i dag. Hun skulle gerne komme hjem med sådan 5-6 tiden, og sådan lige ude fra sommerhus. Hvor de har været ude at hygge med hendes klassekammerater. Og virkelig bare, jeg tror de har hygget sig overdrevet meget. Nu er det ærgerligt, hun ikke også vlogger. Det kunne I jo skrive til hende nede i kommentarfeltet, for jeg ved, hun læser alle kommentarerne på videoen. Hun tager altid sådan hver fredag, der ser hun alle vlogsene, og så læser hun alle kommentarerne. Så skriv ned i kommentarfeltet, hvad Nina, skulle du ikke tage en gang med at vlogge egentlig sammen med Anders igen? Kunne det ikke være nice? Jeg ser ud til, at my baby girl, hun er lige kommet hjem. Hun står nede og siger farvel til hende til dine venner lige nu. Who's that sexy thing? Hi, babe. Ved du, hvad jeg har til dig? Har du noget til mig? Ja. Nej, nu er det simpelthen snyd. Skal vi ud og spise? Nej. Nej, det er jeg sgu da ikke penge til, Nina. De vælter ind. Skal du huske, at jeg snart fødselsdag? Shit. Ja, det var fordi, jeg ville egentlig bare lige spørge dig sådan med dine nytårs... har du et nytårsforsæt? Nej. For eksempel begynde at ryge eller et eller andet? Nej. Det har du ikke? Jo, hvad var det nu, jeg sagde i dag? Det var fordi, vi spille Triple Pursuit. Når vi spiller Besserviser, der er sådan en, der hedder Besserviser, året der gik, 2013. Og ved du så, hvad jeg skulle svare på? Nej. I hvilket land befolkningen havde gjort oprør, fordi at præsidenten ville bygge et indkøbscenter i den der fucking park? Ja, Egypten. Ja, det sagde jeg også. Det er Tyrkiet. Nå ja, det er rigtigt. Og jeg sagde Egypten, og så sidder jeg helt sådan i tvivl, og så siger Charlotte, ej, men det er rigtigt, det var det første, du svarede, og sådan, og siger, men vi er fandme i tvivl om, det er Tyrkiet i stedet for. Og vi har da set meget om det. Ja, så, fucking. Og så var der også spørgsmål om den der skide dans på YouTube, der er kørt, og mig og Shalom kunne bare... Shalom. Mig Charlotte? Det var fordi, det var Harlem Shake, jeg skulle til at sige. Nå. Mig og Charlotte kunne bare ikke huske ordet, og vi vidste jo alle sammen, hvad det var for en. Der var mange gode spørgsmål. Er det ikke sjovt, at altså, Harlem Shake, det er jo sådan en dans, der rent faktisk findes, ikke? Mm. Men ham, der har fundet på den der Harlem Shake, der, ja. Var, det er en, der hedder Filthy Frank. Det er ham, der siger, chin chin on dig, skal der jo! Men der var rigtigt, det var faktisk rigtigt. Se, prøv lige at høre. A chin chin. On dig skal det jo. Chin chin. Ja. Chin chin. Ja, det var da sjovt. Ja. Chin, der var faktisk rigtig mange gode spørgsmål ind. Og så var der nemlig et af dem, hvor jeg tænkte, at i 2014, der ville jeg følge mere op på tænketanke. Der var en hel kategori, der hed tænketanke. Altså sådan noget som Cepos og sådan noget. Lige den der Cepos. Jeg aner ikke en skid om det. Mig og Charlotte, vi skulle gætte, hvad en eller anden AE stod for. Hvad tror du, vi gættede for? Anuserektion. For fuck's sake. Vi aner det der. Jeg skulle lige have sin alternative... Nej, det er Arbejdsbevægelsens Erhvervsforening.
Amen. AI. Men prøv lige at overveje. Arbejds... Vi gættede faktisk. Vi tænkte først, jamen så skrev vi arbejdernes enhed. Så var det arbejdsbevægelsens erhvervsforening. Det lyder ultra kedeligt. Ja, nej, det var virkelig godt med alt muligt, der var sket i 2012. Okay. Så Besser Visser folk. Hvem har lavet det? Er det Martel, eller hvad hedder det, der har lavet Besser Visser? Fordi, altså man kan jo blive ved med at udgive sådan noget lort der. Hver år skal der jo en ny Besser Visser. Det er jo lige meget, det er jo hyggeligt. Og så var min nyhedsforsæt der i 2014, der ville jeg opdatere mig på samtlige tænketanke i Danmark, fordi det var trælskategori. Nå. Min tænketank for 2014, jeg tror, at det eneste, jeg er sådan egentlig, din har... Din tænketank for 2014? Jeg har ikke lavet sådan en nytårsforsæt. Jeg har sådan måske... Jeg har lavet nogle planer for, at jeg godt kunne tænke mig sådan at lære i 14. Du er kraftedeme også så klog. Jeg kalder det ikke nytårsforsæt, fordi det er sådan noget med de første 3 uger, og så hader man sig selv. Ja, men er det ikke også ved at være en ting, at man skal gøre op med nytårsforsæt? Det der, det er ved at være en ting. Er det ved at være en ting? Ja, og det skal man stoppe med. Men er det ikke okay, at man så kalder det en plan i stedet for? For jeg tænker jo sådan mere... Det giver jo samme. Godt, så lad os bare kalde det nytårsforsætter, hvis vi skal gøre den dejlig glad sig. Jamen hvorfor er det, vi skal reflektere sådan over tingene nu? Jamen det er bare, fordi jeg har sådan... Det kan du tænke jo altid over tingene flere gange om morgenen. Jeg har jo skrevet sådan... Jeg har skrevet en lille bog, du har givet mig. Mm. Og så har jeg opfordret til Famry til at også lave sådan en lille bog med ting i. Ja. Ikke noget, man behøver. Noget, man kan magte. Ikke sådan noget med, jeg vil jo ikke skrive, jeg skal i fitness hver uge. Nej, men det er det, jeg mener. Men er det så ikke bare det, at man accepterer, at folk, når vi starter på et nyt år og slutter på gammel, så reflekterer man over, okay, hvad der sker i gamle, hvad vil jeg gerne have, der sker i det nye? Mm. Har jeg lyst til at bare fortsætte? For det kan også godt være, det bare går men godt. Men det er jo det, folk gør med nytårsfortsæt. Og så alligevel så kritiserer man det, fordi, ej, I kan ikke finde noget at opretholde mig. Men altså, hvorfor, ja, kan du forstå min sådan lidt? Ja. Men jeg ved jo også, du er ikke en sukker for nytårsfortsæt. Du, hvis du noget, du gerne vil, så gør du det jo bare. Ja. Jeg ved ikke, jeg er zonet helt ud. Jeg først bliver også lidt træt. Tag den ned. Siger du, der hænger lige lidt. Lige lidt der. Hvad for noget? Også den her. Der hænger også lige den der. Lidt mere der. Får du den anden derinde? Ja, Daniel han gik totalt og saboterede. Det var sådan noget med, jeg sagde jo sådan til alle drengene. Nu skal I bare give den gas med at fyre af. Så stod han sådan her, gik han herind, sådan her. Så skød han det bare derinde. Nej, men det var ham, han tog det sådan meget bogstaveligt. Det kan jeg. Ja. Nina og jeg, vi er lige ved nede og shop all the shit. Shop all the shit. All the shit. All the shit. Jeg er ikke der gang. Jeg har simpelthen lige stået og kæmpet med verdens mest irriterende avocado. Wow. Hvad for noget? Verdens mest irriterende avocado. Nå. No. Tror du, jeg sagde? Jo. Tjentjen, og nej, skal du jo. Ah, poke that ass. Poke that ass. Poke that ass. Bubble butt. Da vi skulle lave, bøfferne fra nytårsaften, ikke? Ja. Der puttede vi dem bare lige på, stod den bare på 6, så tæskede vi dem bare lige hurtigt på den ene, på den anden side, og så rundt på alle siderne, pum. Ja. Så var det bare... Så var det bare done, og det smagte fantastisk. Nice. Nå, det var salt, jeg kom fra til guacamole. Det er syrligt. Lidt mere salt. Og ja, til jer der kigger på, det er den samme gaffel, vi bruger igen og igen. Og lige sådan min well done, ikke? Men det der... Hvem har givet dig den her pande? Det er far og mor. Det er fandme genialt, det er. Har du... Chicken. Det er lige til Anders, det der bagefter, hva'? You son of a bitch. Hey, boss. Can I have the cancer, please? Boss? Fuck X-Factor, mand, Nina. Fuck det her. Hvad er det, du synes, der er træt? Jeg hader det. Hvorfor? Jeg bryder mig simpelthen ikke om, at de her mennesker, de skal ydmyge sig selv på den her måde. Altså undskyld, vi kan ikke holde det. Fuck! Jamen der er du faktisk lidt bedre menneske end jeg tror, fordi jeg synes, det er god underholdning. Are you sleepy? Are you a little sleepy? Se, hvor sød hun er. Ping pong? Nej, hun snakker helt dansk. Gjorde hun det? Ja.
Åh, very nice. Og tan, fuck. Vi vasker al vores mad ting op her fra i aften af. Og så begynder jeg sådan lidt at køre rundt med kluden, bare sådan af komfur og lige lidt rundt herover. Og så begynder der bare at dukke nytårspynten op herinde under. Hernede, herover. Altså fuck, jeg tror ikke, der kommer til at gå et helt år, før vi får det hele væk en gang til. Altså, der lugter også noget yoghurt. Ja, jeg får at sidde og spise yoghurt jo. Eller sidde og drikke yoghurt. Åh, her med internet family. Det er dejligt at have min dame hjemme igen. Det er fandme dejligt at være hjemme. Ja. Men det har været dejligt at sove hos. Ja, det er sgu godt. Så, wow. Og vi sidder og ser Pirates of the Caribbean, ikke? Mm. Det er ikke Caribbean, det er Caribbean. Ja. Ja, Caribbean, det er. Det er den endelige høl. Ja, det er den endeløse, hvad hedder, diskussion om, hvad det hedder. Okay. Anyways, det her, det er vist en fredag aften, vi har brug for i forhold til alle de andre fredag aftener, der har været her et langt tid. Ja. Jesus fucking Christ. Så er man her på den anden side af jul og nytår lige pludselig. Januar. Og du pludselig godt, at der er 2 dage. Yeah, buddy! Det bliver også så awesome. Det er den største udfordring derovre, ikke? Det er jo det bliver. Finde internet, så jeg kan uploade vlogs. Og en McDonald's. Ja, McDonald's. Ja, det tager jo evigheder. Nå, vi ses i morgen med family. Kan I have det lækkert, og godnat, og velkommen til subscribers. Alting. Ha' det godt. Good morning, internet family. Klokken er kvarter i 1. Jeg sov først i nat klokken 2-3 stykker, og det som det plejer at være, det som hele ferien har været vågen til langt ud på natten, og så pisselænge. Så nu er det tid til at få nogle bukser på, nogle sokker og en trøje, sko, jak, så get the fuck out of here, så er det bare den her. Jeg skal ned med alle flaskerne, alt det her shit her, det skal rundt, jeg skal have lagt tøj sammen, jeg skal have gjort lejligheden clean, jeg skal lige have vasket gulvet igen.